han ikke komme op. Nej, det håber jeg ikke. Så sidder han bare her. Så er hun sneer. Der er Matti. Veps, det er ikke mit. Jeg er ikke bange for bier og veps, det er jeg. Det er bare ikke kan det. Det er fandme godt, det der. Hvis en lortedyr, de kan ikke andet end at fange myg, så vil jeg hellere have myggebier. De kan ikke engang lave honning eller noget i den her. Det var han ikke klar på, det der. Ej, det er Sygt scary. fuck, han er sej, han er. Overhovedet ikke klar på det. Det er fandme godt, det der. Sådan, Matti! Jeg har aldrig set ham så glad. Jeg er tysk, men jeg har aldrig set ham så glad for det.